Jeg er bare bange for, at jeg kunne gå hen og få følelser for dig. Du har kendt mig i... Ja, det passer mig meget godt. 12 timer. Ja, men jeg kender også mig selv. Okay. Jamen, det er det... Da Maria fortæller mig, at hun er bange for at få følelser for mig, der er sgu ved at gå ud mit gode skin der. Vi har kendt hinanden i 12 timer. Jeg synes, det er forrygt at sidde og sige. Jeg kan slet ikke tage det seriøst. Men sidste